der har jeg piercingen. Og jeg vil lige vise jer en gang her, hvad jeg har i æsken. Vi bruger et digitalkamera, så lyset er desværre lidt dårligt. Jeg har min æske her med diverse piercinger i, som jeg også sætter ud af til hov. Der røg nålen lige ned. Og på bagsiden, der har jeg udstyr, hvad jeg skal bruge. Og ja, normalt skulle jeg have haft taget handsker på, men når det kun lige er mig, så gider jeg ikke. Men jeg vil bruge min tang. Og så de der tusser kan man bruge. Det bliver bare blidt til et paparazzi der. Og ja, jeg vil nok være lidt af en kujon, men det skal jo bare lige sættes på. Og så må du selv om, du vil tage det ikke så ondt, du ikke kan se på skærmen, når du tager. Ja, ja, du kan bare... Vi skal lige have med ved tilskuerne her, som står med deres paparazzi-lys. Nu er jeg lige med her også, kom. Og jeg skal lige sige, at jeg har aldrig brugt den her tang før, så jeg aner ikke... Jeg tror, det er bedre. Jamen, det bliver det nok, garanteret. Skal jeg lige se over hende. Åh, det kommer sgu da til at gå nas. Ja, hvad havde du forestillet dig? Nej. Ej, men hvis ikke, så gør jeg det altså ikke med noget den her tang her. Åh! Gør det ondt? Mm. Har du kommet nålen i? Nej. Men jeg skal... Ej, men jeg kan simpelthen ikke bruge den her tang her. Så lad være. Ja, men den ligger lige ned, så må jeg lige spritte den af på et andet tidspunkt. Så klæder jeg ikke, at vi kunne bruge tangen, men sådan er det bare. Og vent i det. Nu er det ikke for at springe over med. Sindssygt, mand. I virkeligheden skal man jo bare gøre det. Ja, lige præcis. Du har jo gjort det før. Ja, men uden tang. Ja, jeg kan altså ikke stå og se på det. Jeg skal også lige... Det gør jeg ikke, når det tager lidt tid. Det skal jeg gøre. Og nu lige til en lille prik. Det der med at stå og kigge sig i spejlet, det er helt vildt. Så lad være. Det skal du nødt til. Ja, skal vi se. Den har to funktioner. Jeg må godt lige kæmpe stort tage et billede hver gang. Ja, det gør heller ikke noget. Det er også meget godt. Bare blive ved med det, fordi så har vi til, når det er, at den er færdig, den ligger lige nede. Jeg vil sgu gerne gøre det, så skal jeg også gøre det. Kan det heller ikke noget, jeg ikke kan. Ja, nu må jeg holde op med det der. Ja, det bliver sgu. Okay. Jeg lægger lige det her op. Stille og ro. Nej, jeg tør ikke at gøre det. Nej, det ved jeg godt. Jeg skal lige finde kuglen en gang. Jamen bare, du fyrer nålen lige igennem hans læbe. Okay, og jeg beklager, at filmen var lidt lang tid. Shit, jeg skal ikke, om det her nu kan betale sig at tage kaninen eller den der tang der. Den holder jo sådan set på læbe. Ej, det er svært at finde, om jeg rammer det rigtigt sted. Det ser sådan ud. Skal jeg tælle? 1, 2, 3, nu! Åh, hvor galt, hvor ser det klamt ud! Den gider kraftigt ikke ud. Ej, det kan jeg så godt se i forhold til det her. Vindet. Ej, nu sidder den igennem. Puha. Skide godt. Så, nu har jeg den i. Nu har jeg den i. Ej, hvor det bløder. Det skal det gøre. Ej, for helvede, tyder nu.
Ikke hvis du har tendens til at blive dårlig, så skal du ikke. Fy for Kenny, hvordan kan du få sig selv til sådan noget, når det bløder sådan? Det er altså ikke normalt, det du laver det. Ej, jeg går min vej. Det var nålen. De skal bløde. Jeg kan ikke, når der kommer blod i billeder. Sig med vand i vasken. Og ja, som I kan se, har jeg hyret sig mig selv. Og det ser lige ud. Jeg stikker med, at man ikke ser nogle billeder på Facebook. Nej, hvad nu? Nej! Hvad nu? Det er bare mega klam. Ej, okay. Det er undervasken. De skal jo bløde lidt, jo. Lidt? Når jeg lige har sat nålen i, så eller... Nu gælder det om at sætte den rigtig i. Det er altid et problem. Her. Ej, det kunne jeg simpelthen ikke, det der. Her. Skal jeg lige se en gang. Det er ikke min hul. Men det er godt ved det. Ja, det ser voldsomt ud. Ja, det gør det godt nok. Prøv at fjerne hånden. Ej. Nå, det forsvandt det. Det er et syg... Ja, men det er bare ikke at få sat det i, jo. På vis guld det der billede bagefter. Ja, ja. Oh my god. Det røg ud af. Åh, oh, jeg troede lige sådan. Åh, oh, shit, er den for våde hænder. Ej, kan I så måtte tørre? Ej, den her. Ja, det ser svært ved, ikke? Bare vent så nogle dage, så er det heldigvis overstået. Ja, det er sådan noget, du skal sørge. Jeg har bare været mor eller sådan noget. Her. Mor i skildeskoven. Altså Kent, du fandt mig også længe om det. Jeg ved godt, det er fordi, det er svært, men... Mm-hmm. Det er meget svært. Ah. Det er noget, der ligger en, der er død, så. Det må man sige. Jeg gjorde det i hvert fald ikke. Du er altså lidt bleg, Kenneth. Hvorhen? Ja, i ansigtet. Nå, det er meget godt, at den ikke laver de der øjne der, du ved, så hvad. Det ligner sgu, hvad den sidder i. Og det gør den også. Hallo?
lykkes det.